Hvor længe er det siden, du har svømmet herinde bagved? Det er december måned. Jeg fik at vide, at jeg ikke må svømme tilbage i december, midt december. Hvordan har du det med den situation, du er i nu? Altså, jeg har det lidt blandet, må jeg sige. Altså, jeg vil rigtig gerne tilbage til svømning. Det er jo det, jeg ånder og lever for. Man kan sige, at vi træner 9 gange om ugen, så altså, det er rimelig meget i mit hverdag. Og så har vi nogle, en helt flot gutter på holdet, som vi har et rigtig godt sammenhold. Altså, jeg savner da helt klart de andre drenge på holdet. Det er da helt klart. Men så savner jeg også, altså det er jo svømning, jeg går til, det jeg ånder og lever for, kan man sige. Det er det, jeg rigtig gerne vil. Den er jo helt anderledes. Altså man kan sige, jeg har skole fra 8 til 13.30 hver dag. Og så har man, så mangler det der, hvad skal man så gøre efter 13.30? Det normale, hvor jeg altid vil tage til træning, og måske spise lidt inden træning, det er taget ud. Så jeg skal ligesom finde på noget. I november, der svømmede I DM for juniorer. Mm. Hvordan gik det for dig? Det gik faktisk rigtig godt. Ja, det var der, hvor jeg var sådan lidt den sidste dag, om jeg skulle, det var ikke lige mit favoritløb, og så skulle jeg se, om jeg kunne svømme, fortsætte med at svømme resten, eller om jeg skulle være den eneste dreng, der ikke måtte svømme. Og så får jeg den lige præcis, det kan lige et sekund fra, tror jeg. Og så, det er jo hammer ærgerligt, at jeg ikke kan svømme mere med de andre drenge og sådan noget. Jeg skulle under DM-kravtiden, ja. Og den var så lige et sekund fra. Og så kan jeg huske, at vi var alle drengene oppe på et værelse, og var lige glade og feste lidt efter et rigtig godt DM, vi havde. Og så kommer vores træner Rasmus op og siger, at jeg desværre ikke må fortsætte med at svømme. Efter sommerferien regner jeg med at jeg skal på Falco på en Team Danmark-linje. Så du er godkendt til Team Danmark-linje? Ja, jeg fik Team Danmark-udkaldelsen i januar måned.